rigtig godt med den march, I nu går ud på. En march, som jo har til formål at gøre opmærksom på, at vi har utrolig meget talent i Aarhus. At vi har 40.000 unge mennesker på videregående uddannelser, som brænder for at blive endnu dygtigere, og som også gerne vil have et job, som gør, at når man er færdig med sin studie, så har man bedre muligheder for at få et arbejde, og som gør, at man, mens man studerer, har bedre muligheder for at leve med andet end bare SU. Det er noget, vi faktisk bruger noget kræfter på i Aarhus, sammen med erhvervslivet, og prøver at se, om vi ikke kan skabe nogle flere studierelevante jobs. Ikke at der er noget galt i at stå på den lokale tankstation eller i 7-Eleven. Det er fint nok, og det giver nogle penge i kassen. Men det er også rigtig fint, hvis man kan komme ind og få et job i en virksomhed, der har direkte tilknytning til den uddannelse, man læser, sådan at det på ens CV giver et bedre udgangspunkt, når man skal ud og søge et job efterfølgende. Og det er noget af det, vi skal blive bedre til i Aarhus, og det er også derfor, vi har lavet studiejob.aarhus.dk, hvor man kan finde en række studiejobs. Både virksomhederne kan lægge ind, og I som studerende kan gå ind og se, hvad der er. Og der håber jeg, at der kommer endnu flere studiejobs i den kommende tid. Vi har oplevet på lidt ting til en fordobling i antallet af jobs, der ligger der. Men der er plads til rigtig, rigtig mange flere, så det er bare med, at virksomhederne kommer i gang. Og at I også er helt op på dupperne med at se, hvad der er af muligheder. Og fra byens side, der skal vi også bakke op ved at få flere studiejobs i Aarhus Kommune. Vi er Jyllands største virksomhed med 30.000 ansatte, og der kan sagtens være plads til nogle flere studerende. Jeg ved selv fra egen afdeling, fra Vestlands afdeling, hvor utrolig meget med, vi har haft vores studenter med hjælper. Og at det er simpelthen nogle super dygtige unge studerende, vi har i Aarhus. Og I kan med oprejst pande og ret ryg gå ud på jeres marsker om et øjeblik og sige, at I er simpelthen Danmarks bedste studerende. Så selvfølgelig skal I også have Danmarks bedste studiejobs. Så med de ord, alt muligt held og lykke. Og når I er færdige med at gå i det smukke, smukke efterårsvejr, så er det vist det i studiebaren, og så måske også lige få en enkelt fredagsøl. Det hører nemlig også med til Jyllandsliv. Så med de ord, have en rigtig god tur rundt i Aarhus, og alt muligt held og lykke med studiejobs. Og så håber jeg, at super mange virksomheder vil lytte til jeres budskab, og at I har været med til at sørge for, at der bliver endnu flere studiejobs i byen. Ha' en rigtig god marts, ha' en rigtig god eftermiddag, og alt muligt held og lykke med studierne og med studiejobs. Tak for ordet.